Hemmeligheden i Polen ligger helt øst nær den ukrainske grænse, fordi det er her, de største bukke er. Vores indkvartering ligger lige i udkanten af jagtområdet. Hver jagtgæst indkvarteres i et enkelt værelse for at sikre privatliv. Værelserne er selvfølgelig udstyret med badeværelser og toiletter. Der er også et wellnesscenter til rådighed for hotellets gæster. Der er en swimmingpool, et boblebad og en dampsauna, ideelt til regenerering efter en dag med jagt. Hotellet har en smuk privat udendørshave. Det er et ideelt sted til en samtale efter jagten, en kop kaffe eller en god cigar. Morgenmaden serveres i stueetagen i form af en buffet indtil klokken tirsdag. Vores gæster vælger frokost og aftensmad fra en menu i hotellets restaurant. Bukkejagt er kun for dem, der ikke har problemer med at stå tidligt op. Men det er helt sikkert det værd. Vi garanterer, at du vil se mindst 10 bukke på hver udgående. Kære jægere, I havde mulighed for at se nogle fine optagelser, som vi optog i morges. Trods det let overskyet vejr, var der rigtig god råvildaktivitet. Hvis du beslutter dig for at jage med os, får du mulighed for at jage på utrolige 200.000 hektar skove, marker, enge og vådområder. Disse er forbundne jagtmarker, og der jages mere end 200 bukke årligt. Udover rådyr, krohjorte og vildsvin, vil du helt sikkert se elge.
begyndte at regne om eftermiddagen, men det stoppede ikke vores jagt på nogen måde. Vi stødte snart på en interessant rådyr. Jagtguiden vurderer den til en sølvmedalje. God jagt! Efter mindre end 45 minutter ser vi en anden. Fremragende, 2 bukke på under en time. Lad os nu se, hvordan det gik vores jæger, da han jagtede længere sydpå på markerne. Smuk ældre rådyr, god jagt. Vores videokamera kunne ikke være alle vegne, men på en dag de skød vores 2 jægere 6 rådyr. Kære jægere, vores jagttur i Polen er ved at være slut, og jeg vil gerne vise jer nogle af de bedste trofæer. I alt har jeg 2 guldmedaljer, 3 sølvmedaljer og 7 bronzemedaljer. Det tungeste rådyr trofæ vejede 647 gram.